Ja, så de nye operaer, særligt i dag her efter årtusindskiftet, de adskiller sig lidt fra den traditionelle operagenre ved at beskæftige sig med meget alvorlige emner. Meget hverdagsagtige dramaer, som går ind på det enkelte menneskes personlige liv på en lidt anden måde end de abstraktioner eller de sådan meget vidtløftige fortællinger, man tidligere har haft. Det betyder faktisk, at vi i dag kan se operaer om nogle sådan meget store emner i tiden, som køn og race og spiseforstyrrelser og migration og asylproblemer. Alle sådan nogle store samfundsproblemer, men projiceret ned på et enkelt menneske. Et godt eksempel på en dansk komponist, som virkelig har fået fat om operagenren her i nyere tid, det er Line Tjørnhøj. Hun kom relativt sent i gang, men har så skrevet 7 operaer siden, og har flere på vej. Og hendes opera Agony, som jeg så i Aarhus, jeg tror det var i 2017, kombinerede hun operaoplevelsen med sådan en kulinarisk spiseoplevelse. Sådan en dobbeltsansning, hvor man både oplevede den her fortælling om den hjemvendte transperson søn, og hans genvordighed i den her familie, samtidig med, at man ligesom oplevede historien med sin smagsløg. Der blev serveret ret fine retter på en planke lagt på benene af publikum undervejs i operaen. Og på den måde kunne man så opleve sådan ret groteske situationer med, når noget ubehageligt knasede på scenen, så gjorde det også via flæskesvær i munden. Og den leg med sanserne gav sådan et samlet udtryk, der man nok ikke får i særlig mange andre sammenhænge. Og det er også et eksempel på, at komponisterne i dag ikke skriver et partitur, og så er der en libretto, og så er der en instruktør, og sådan noget. Det hele er vævet sammen i et samlet udtryk, som oftest, og hvor komponisten er meget tæt inde i designet af det hele. Og på den måde så stiller det også nogle helt andre krav til det at være komponist i dag, og skrive sådan et stykke musikdramatik. De skal næsten være Richard Wagner alle sammen i sådan et gesamtkunstværk, hvor det visuelle og det sanselige og lyden og historien og det hele faktisk er vævet tæt sammen.